Her, lige så mange kasser som mindst kan have i munden, ved andet rekordforsøg, ved at have flest trommestikker i munden. Og vi begynder kasser. En. Hold kæft. Hvor mange har det? Vi ved i hvert fald bare, der er 40 her. Jeg begynder lige en hamster igen. Det er ikke en kæft, det der kun. Er det ikke cirka halvdelen, der er væk? Jo, det er det. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Så er der 22. Du skal sige, når du har 40. Det er lige plads. Hvor sådan en punkt, jeg så stor og ikke med først. Ja, jeg er også film. Jeg er ikke mange tilbage. Så. Fy godt kende dig op. Han skal have over 40. Hans rekord, det er... Han skal stå den, så er det mindst 41. Så er der 4 tilbage. 3, 4 tilbage. Så er der 40. Og luk. De 40 kasser. Luk munden 40. Kasser, de 40. 40, så er det der. Kasser, de 40. Kig ned. Så er der 5 til. 5 til. Der er 5 mere nu. 1, 2. 42. 43. 44. 45. 45 nu. Kan du have 5 til? Kan du have 5 til? Du skal gå lukke munden. Ja. Så er der 5 til. Kan du have 5 til? Kan du have 5 til? Prøv. 46. Det er ligesom med etter, der græder han også, mand. 47. 47. 48. 49. 49. 55. Ja, det bliver. Er det klart? Det kan vi lige se.